that I love you. Hej sammen derude. I dag der vil jeg bare lave en lille hurtig video. Og det er fordi jeg sad sådan forleden og søgte på Google. Og så, I kender godt det der, man søger sådan lidt, det, hvordan gør man det, hvordan gør man det, og hvorfor, hvorfor dit. Og så søgte jeg bare lige sådan på hvordan. Og så kommer der som det tredje mest søgte spørgsmål, hvordan tager man det skærmbillede på en MacBook. Og så tænkte jeg, hallo, jeg laver lige hurtigt en video om det, så kan jeg vise jer, hvordan I gør. Jeg ved godt, det er en meget sådan basic video, men der er virkelig mange, som jeg også kender, der ikke engang finder ud af det. Så tænkte jeg, nu viser jeg, hvordan I gør. Men det er rimelig nemt. Der er to måder, man kan gøre det på. Man kan tage et fuldt skærmbillede, og så kan man tage et skærmbillede af det, man sådan, hvad skal man sige, nu gerne vil tage et billede af. Og nu starter jeg bare med at vise den første måde at gøre det på. For at tage et fuldt skærmbillede, der er du skulle bruge tasterne Command, Shift og nummer 3. Og så trykker du bare dem ind, og så kan du se på skrivebordet, at der popper et skærmbillede op af selve hele skærmen. Men den funktion bruger jeg ikke særlig tit, fordi jeg kan godt lide at være præcis. Fordi jeg kan meget bedre lide at tage et skærmbillede af det, der nu er på skærmen, som jeg skal bruge til noget. Så lad os gå videre til den anden metode, så viser jeg, hvordan du skal gøre. Ja. Nu har jeg lige fundet et billede her på H&M's hjemmeside. Det kunne være et billede, jeg for eksempel, hvis nu vi siger, at jeg havde købt den her nederdel, og jeg er i gang med at lave en lookbook eller et eller andet, have det som thumbnail, den stil. Så er det, jeg vil tage et skærmbillede af den, og det vil jeg gøre ved at trykke Command, Shift igen, og så i stedet for nummer 3, så tryk nummer 4. Og så trykker man her, og så går man herover, og så tager man lige og markerer, hvad man gerne vil have. Bum. Og så hopper vi herover på skrivebordet, og så skal vi se, at skærmbilledet er taget. Og det er mega, mega smart! Jeg håber, I kunne lide den her lille hurtige video. Jeg vil bare lige vise jer, hvordan I lige skulle gøre. Og hvis I har andre tekniske relaterede videoer, så skriv til mig ned i kommentarboksen, så skal jeg nok lave sådan en video. Ellers så må I have en fantastisk dag, og vi ses i min næste video. Farvel!